En retvinklet trekant, det er en trekant, som skal have en vinkel på 90 grader. Ja, og en ligebenet trekant, det er en trekant, som har to lige store sider, som er lige lange, og så A er grundlinjen. Ja. Okay, en ligesidet trekant er en trekant, som har tre lige lange sider. Og så har vi noget, der hedder vinkelhalveringslinje, og det er en linje, som skærer igennem en trekant, så der bliver to lige store dele. Sådan der. Ja. Og en midtnormal, det er, hvis man tager midten af en trekant, og så sætter den lige op. Og så median, det er hvis en linje går fra midten af grundfladen og så helt op til toppen. Det er median. Og ja, en cirkel, det er så en figur uden nogen vinkler. Ja. Ja, og et cirkeludsnit, det er en del af en cirkel, ligesom vist her. Ja, og et polygon, det er en mangesidet figur, som kører mange forskellige figurer. Og en regulær polygon, det er en figur, hvor alle sider er lige lange, og vinklerne er ens. Okay, og en diagonal, det er en linje, der går igennem en figur. Og symmetri, det er, når en figur er ens på begge sider, så den er sådan på en måde spejlvendt. En lige dernede trekant, det er to trekanter, som har alle de samme vinkler, men ikke den samme størrelse, som skal være ens. Og en konkurrent trekant er den samme trekant, som bare er blevet drejet, ligesom vist her. Yes. Ja.